der gået 3 uger, faktisk næsten en måned siden, de 3 piger var inde og blive briefet på at lave en smagsfortolkning af raspberry lemongrass. Og de har haft travlt, det ved jeg, og de har haft sjove spørgsmål undervejs, men ikke kontaktet os særlig meget, så vi er jo lidt spændte på at se, hvad der er kommet ud af det her. Men som sagt, det var ikke længe. Om 10-15 minutter kommer de herop og skal præsentere deres fotooplæg for mig. Og jeg er sindssygt spændt på at se, hvad deres fortolkning af god smag er. Det første, at jeg tænkte på, da jeg smagte den her, det var sådan en meget sommerfølelse, og at det skulle være et billede, som var sanseligt. Og derfor så har jeg lavet det her billede. Ved det her, hvor jeg har lavet sådan noget pulver, som ligesom symboliserer hindbærsmagen, og som kommer ud af liljerne. Og det var ligesom tanken at få farverne ind fra smagen. Jamen, første gang jeg smagte den her nye pastil fra Læggerol, der udover den selvfølgelig smager lækkert af hindbær og lemongrass, der fik jeg sådan meget sommerlige fornemmelser. Og det har jeg ligesom lavet en stor del af mit billede ved at lave et lille sådan lidt eventyrsagtigt univers. Og mit billede ser sådan her ud. Men da jeg smagte den her nye pastil, der fik jeg det sådan, altså der var utrolig meget sådan sødme, men så kom der også sådan den her friskhed. Så jeg har lavet sådan et billede, hvor at jeg har sat sådan flere billeder sammen med en silhuet af en kvinde, hvor smagen fra hindbærne og citrongræssen ligesom bliver en del af hende.